Vi er nede ved stranden, og vi har lavet en havn ud af sten. Okay, så vi har lavet en havn, hvor bølgerne de så skyller ind. Og så har vi lavet sådan en her ud af sten. Sådan her. Og før der kom alle bølgerne ind, men nu kommer de ikke ind mere, fordi vi har lavet denne her. Vandet det kommer ind her, og så samler sandet sig her, hvor der er lag. Ja, sådan her. Herover også. Og her. Ja. Som I kan se, er der ikke så mange bølger herinde. Men der er en hel masse herude. Fordi der kommer ikke nogen ind, når vi har lavet den der havn. Sandet det har samlet sig, der hvor der er læ. Derinde, i midten. Det er meget mere sikkert at svømme herinde i vores havn, fordi så er der ikke så mange bølger. Og så derude, der er det meget farligere at svømme. Fordi der er mange bølger, men herinde er der næsten helt let. Hej, det var vores video om, hvordan det bliver nemmere for mennesker at bade her. Hej, hej! Så er det din tur. Så. Jeg har sgu ikke tid, mand. Hvad laver du? Hønner. Vi er i gang med at lave noget vand her, og jeg visker lige vandet ud. Hej. Nå, den er sød. Hej. Det er noget dårligt, det her. Det er jo da Sarah, Rikke og Julie og Maria. Startede den ikke?